Velkommen til skyttepost nummer 57. Det er op langs åen her. 200 meter længere frem har du en kollega stående. 300 meter. Skyd det, hvor der er guldfang, står på sådan en lille forhøjning. Og det du kan se fremme er en af der krat. Det er ikke muligt at afgive skud i det. Du kan se dyrene komme heroppe igennem og følge rundt. Der er en vej op her overfor. Det er lidt svært at se, men der er faktisk vej op. Og der vil også komme til at stå andre skytter. Så maks 50 meter frem må man skyde på. Hele tiden, hvor der er kuglefang. Og det samme gør sig gældende herinde. Herinde kan sagtens afgive skud. Så længe det ikke er i krat, og de står frit dyrene. Det er gode muligheder for. Og så er der stien op her. Og op for enden, der hvor du ikke kan se længere, der er der et sving. Og på den anden side sving, der kommer der en anden skytte. Inde i det krat kan man ikke afgive skud. Men klik bræk.